Hvad skal vi så høre? Ja, vi kan jo prøve at lytte til årets ord, der blev afsløret i den her uge. Årets ord, det lyder der af noget. MobilePay. Nej. MobilePay. Vi kan høre det med det samme. Det er jo ikke engang dansk, det Danske Bank finder på. MobilePay. Hør her. Hvad hjælper årets ord, når man er decemberramt, mørkeramt, ramt af skyld og sorg og angst og julesmerte og afgrunde og afstand og længsel? Hvad hjælper det så at høre årets ord, MobilePay? Kan MobilePay betale for min skyld? Kan MobilePay overvinde afstande og afgrunde? Kan årets ord lyse for mig i decembermørket? Det kan godt være, at mobiltelefonen kan lyse for mig, hvis jeg taber min bilnøgle i morgenmørket. Men kan årets ord, MobilePay, lyse for mig, når jeg famler rundt og måske har tabt mig selv i mørket indeni? Kan MobilePay trøste mig i den smertelige side af kærligheden, der hedder sorg, savn? Kan MobilePay kalde glæden frem i mit indre menneske? Er der den mindste form for hjælp og frelse og juleglæde og fred at finde i det årets mobilord? Nej, bum.